Vi sender jo til Holbæk, og der sker jo noget i Holbæk med garnisonen, som ikke skete alle andre steder. Hvad var det, der skete? I Holbæk lå en del af det, der hedder 11. bataljon og 4. regiment. Og 4. regiment havde en regimentschef, der hed Bennecke. Bennecke var absolut ikke enig i, at landet skulle overgive sig. Eller at hæren skulle overgive sig. Da overgivelsen den kommer, så står Bennecke foran sine soldater i Roskilde. Og så tænker han, hvad skal jeg nu gøre? Skal jeg overgive mig? Nej, så følger jeg jo ikke den ed, jeg har givet til Danmark og til kongen. Det er jo en regering, der aflægger ed eller udsteder ordre med en pistol for panden. Det kan vi ikke følge. Så siger han, skal jeg følge de mål, de ordre, jeg har fået, forsvare Roskilde? Og han tænker, det giver jo ikke mening. Og sådan har han forskellige overvejelser, men han kommer frem til, når kampen for Danmark ikke kan føres i Danmark, så kan den i Sverige, for han er overbevist om, at Sverige er angrebet. Så han udsteder simpelthen ordre til 11. bataljon, som er en del af regimentet, og så siger han, vi skal til Helsingør, vi tager til Sverige. Og det er folk både fra Roskilde og fra Holbæk? Og 11. bataljon ligger med 3 kompagnier i Roskilde og 2, et kompagni ind i Holbæk og et kompagni nær Jernløse lige udenfor. Ja, ja. Og så sætter bataljonen sig simpelthen i bevægelse mod Helsingør. Ja. 2 af kompagnierne når at nå frem, og nogle få andre. Det første kompagni, der indkommer til Helsingør. Obersten har været nede, arrangerer, at der er en færge, eller sikrer sig, at færgen ligger dernede. Kompagniet sender en løjtnant frem, som rekognoserer, at tyskerne er kommet, at de ikke er kommet, og de aftaler præcist lige klokken 5, der skal kompagniet ankomme og marchere lige ud på færgen, for obersten ved godt, at de må jo nok ikke. Klokken 10, 5 minutter før færgeafgang, der kommer de marcherende ind i Helsingør. Politiet forsøger at stoppe dem. Det kan man, de kan ikke rigtig stille noget op over for sådan en kamp af et kompagni. Tollerne kommer, og der er en jernbanefunktionær, der forsøger at stille sig op og siger, hov, hov, hvad vil I her? Og fanebæren fra kompagniet, han svarer, lige ud, svarer han. Eller lige ud, eller hvordan man nu er. Og de marcherer lige ind på færgen, går i dækning, så flyene ikke kan se dem. Og så bliver der ellers bliver kommanderet afgang, og færgens kaptajn kan ikke gøre andet end bare sejle, og de forsvinder ud og sejler til Sverige. Ja. Men der sker mere end det. For lige inden de er på vej, så er der et 4. kompagni også ankommet. Jeg mener, det 4. kompagni. De har også sendt en løjtnant frem for at høre, om de kan komme med. Obersten fortæller løjtnanten, det er for sent. I må tage den næste afgang. Løjtnanten tager tilbage. Kompagniet begynder at bevæge sig frem mod byen, så kommer politiet og siger, I må ikke tage afsted. Der er ordre til, at I skal gå ud og lægge heroppe et sted i Nordsjælland. Politiet bliver der ikke lyttet til, men nu kommer der en udsending op fra Kornetskolen, som ligger op på Kronborg, altså fra militæret selv, som siger, at I må ikke forsvinde til Sverige. Derfor så går hele kompagniet op til Kronborg, men 3 løjtnanter, de tager ned til havnen, de vil ikke være med til det her. Så de tager ned på havnen, og de går ned til et lille oprundingsfartøj, der ligger ned i havnen, og så beder de om at få lov til at blive sejlet til Sverige. Og fartøjschefen dernede fortæller dem, at det kan han godt forstå, og han vil også gerne være med til at sejle til Sverige, men ikke for 3 mands skyld. Hvis de kan komme med et mandskab, så giver det mening at ligesom at tage den chance. De tager tilbage til Kronborg, hvor deres kompagnichef han sidder til samtale med kommandanten. Mens han er derinde og snakker med kommandanten, går de ned til mandskabet, og så spørger de, hvem vil kæmpe i Sverige, hvem skal med? Træd frem. Hele kompagniet træder frem. Så de aftaler, okay, når nu, at vi skal afsted uden for Helsingør, så i stedet for at gå op i bilerne, så fortsætter vi med at marchere ned til havnen. Så kaptajnen kommer tilbage, de skal til afsted, de fortsætter forbi bilerne, og så opstår der selvfølgelig diskussion mellem løjtnanterne og kaptajnen. Og diskussionen ender med, at en løjtnant trækker en pistol og siger til kaptajnen, hvis ikke du holder op med det der, så bliver jeg nødt til at bruge den her. Og så spørger han igen mandskabet, hvem skal med til Sverige og fortsætte kampen? Og der er det så en tredjedel, der stiller frem. Nogle er nok blevet lidt betænkelige efter det her optrin, som jo mildest talt er lidt usædvanligt. De marcherer ned til havnen. De kommer ombord på Freja, det lille opmålingsfartøj. Nede på havnen, der møder de oberstens søn. Oberstens søn har nok kendt lidt til oberstens planer, og det fortæller noget om, at obersten ikke har fundet på det her i sidste øjeblik. Mm. Han har ligget med sin enhed nede på Sjælland, nede syd for København, og der har han simpelthen stukket af fra. Han har klædt sig ud i noget civilt tøj, taget en bil og flygtet til Helsingør for at komme med sin far til Sverige.
eller med sin fars soldater til Sverige. Han er selv løjtnant. Han er blevet taget af politiet i Helsingør, og han kalder på de her løjtnanter, som han kender fra sin fars regiment, og så siger han, tag mig med. Og så går de hen til politiet og siger, kan vi ikke lige få ham her med? Og så siger de, nej, det kan I i hvert fald ikke. Så skal I i hvert fald forsikre os om, at han ikke er rømmet. Og så siger de, tværtimod, vi kan forsikre dem, at han er rømmet. Og så tager de ham fra politiet og tager ham med, og de går ned på Freja, og de skal til at sejle. Og på kajen står deres kaptajn, som stadigvæk forsøger at appellere til, at de ikke tager afsted. Og han appellerer til Frejas chef, lad være med at sejle. Og Frejas chef, han kigger op på ham, og så siger han noget i retning af, sig mig, mener du selv alt det, du står og siger der? Og så svarer kaptajnen, ja, men jeg er jo ikke bevæbnet. Og så sejler de, mens kornetstolen står op på Kronborg og råber taks fast, hurra, og så sejler de til Sverige, hvor man jo er lidt bestyrtet over alle de her danske soldater, som kommer med våben i hånd op på kajen. Ja. Derover bliver man så interneret. Sverige var ikke krig. Nej. Sverige var ikke krig, det er lidt en overraskelse for danskerne, så man bliver interneret, i tiden efter bliver man så sådan i større og mindre afdelinger, bliver overtaget til at rejse hjem til Danmark, men nogen forsøger, jeg mener de tre løjtnanter, de forsøger at komme til Norge, og de ankommer altså lige hvor Norge overgiver sig, og Norge kan deltage i den kamp, så de kommer også hjem til Danmark. Nogen bliver aktive i modstandsbevægelsen, nogen bliver aktive i at få samlet våbne sammen for Roskilde Kaserne i 43, da samarbejdspolitikken slutter. Og en enkelt kommer faktisk helt til Italien som partisan og bliver en helt dernede og bliver faktisk brigadechef i de italienske styrker i kampen mod tyskerne. Ja. Det er nogle spændende historier, der ligger omkring det her. Tak skal du have.